OL kommer jo aldrig tættere på Danmark. Når nogle mennesker har forberedt sig så lang tid, som de har til OL, at vi snakker om et helt liv, og ved, at nu har de bare det ene øjeblik, så får det en betydning, som ikke noget andet har. OL kan jo samle hele verden. En hel masse mennesker og hele verden er fælles om én begivenhed. Uanset politisk skel, uanset farve, uanset køn, uanset hvor man kommer fra. Så jeg tror, det bliver en fantastisk oplevelse. Jeg tror, det bliver skægt. Det bliver helt vildt sjovt. Jamen det gør det, og vi kommer til at bringe danskerne tæt på det her. Altså vi skal give folk en fornemmelse af, okay, I kunne ikke være der, og så er I i hvert fald så tæt på, som I overhovedet kan være, for vi er her, og vi skal nok give jer derude. Glæd dig til OL i London på TV2.